Ja, lad os se på, hvordan vi får sat en relation i min forening. Man skal bruge sin PC og en browser og gå ind på min forening. Når man kommer derind, så skal man logge ind med sin normale kode, ligesom hvis det var på ens telefon. Vælge den rigtige forening. Nu har jeg flere foreninger, så det er selvfølgelig vigtigt. Det er Skærbæk Beboerforening, jeg har fat i, og jeg skal kigge på medlemmer. Inde på medlemmerne, der skal jeg finde mig selv. Det er det første, der skal ske. Jeg hedder Michael, så jeg skal ned under M. Og vi har mig vist lige, ja. Der, Michael Mikkelsen, mig. Når jeg vælger mig selv, så får jeg en knap her under mit efternavn, der hedder relation. Og den kan jeg klikke på. Og hvis der så ikke var en relation, så vil jeg kunne tilføje relation, og så vælge den person, jeg vil være relateret til, i det her tilfælde min kone, Gitte Mikkelsen, og det er så hende, jeg har markeret og tilføjet som øvrig medlem af husstanden. Og når man gør det, så får man en markering heroppe, der siger, nu har man en relation. Så enkelt er det. God dag.